ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم kære brødre og søstre. Vi har fået den fornøjelse af at fortælle jer om Ramadan-måneden og dens fortjenester. Vi ved godt, at Ramadan-måneden er ved at passere os, men vi har stadig et par dage tilbage, så er denne ophold måned passerer os. Hvis vi vidste, hvor opholdet denne måned er, så ville vi ikke spilde et eneste sekund på den. Og det er berettet i hadis, at profeten sallallahu alaihi wa sallam har fortalt flere gange, hvor opholdet denne måned er. Så i denne anledning vil vi fortælle nogle beretninger og hadis, som profeten sallallahu alaihi wa sallam har fortalt. Berettet af Suleiman al-Farsi radiyallahu anhu, som sagde, profeten sallallahu alaihi wa sallam talte til os på den sidste dag i Sha'ban måned. Han sagde, åh folk, i sandhed er en stor måned kommet til jer. En velsignet måned. En måned, hvor der er en nat, der er bedre end 1000 måneder. Altså 83 år. Allah har gjort deri fasten obligatorisk og natbøn frivillig. Og den, som kommer nærmere mod Allah med en frivillig god gerning, er den, som har udført en obligatorisk handling i en anden måned end Ramadan. Og den, som opfylder en obligatorisk handling i denne, er den, som har udført 70 obligatoriske handlinger i denne måned. Det er en måned af tålmodighed, og tålmodighed er det, hvis belønning er paradiset. Det er en måned, hvor i muslimerne deler mad og glæder osv. Det er en måned, hvor Allah forøger den troendes forsyninger, og den, som giver den faste noget ud fasten med. For ham er der tilgivelse for hans sønner og frigørelse fra helvedes liv. Og en belønning svarende til den fasten får, uden at der formindskes noget som helst fra den belønning, den fasten han får. Sahaba sagde til profeten sallallahu alaihi wa sallam, åh Allahs sendebrud, ikke alle af os har noget, vi kan give andre til at åbne fasten med. Så svarede profeten sallallahu alaihi wa sallam, Allah giver belønning til selv den, som giver den fastende en dadel, noget mælk eller lidt vand til at åbne fasten med. Og den, som giver den fastende et helt måltid, det vil sige gør ham mæt, Allah giver ham drikke fra hans stam, så han aldrig mere vil føle sig tørstig, indtil han indtræder i paradiset. Det er en måned, hvis første del er noget, hvis midterste del er tilgivelse, og hvis sidste del er frigivelse fra helvedes liv. En heldig profet, som har fortalt, at den, som faster i Ramadan i Iman og i Ihtisab, hans frøjsning vil tilgivet. Men dette menes, at man faster og står i bøn i den hellige måned i en tilstand, at man tror og bekræfter alt det, profeten sallallahu alaihi wa sallam har etableret. Og det kaldes Iman. Og man har troen på fastens påbud. Ihtisab betyder, at man faster med det ønske, at Allah subhanahu wa ta'ala giver en belønning, og at man udviser tålmodighed og opretholder konstant selvrensagelse, det vil sige i andre ord standhaftighed. Og den person, som i en tilstand af Iman og Ihtisab holder fasten
og kommer til Dolabia, for han får tilgivet alle sine små synder, og han kan gøre os håb om, inshallah, hans store synder, der lille hunder også kan lettes eller fjernes helt fra hans synderegister. I en anden beretning, så beretter Rahman bin Auf at profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, den som opretholder natbønnen i Ramadan med iman og ihtisab, overforlader sin synder. Han er ren, ligesom en nyfødt baby. Så er en anden hadith, der er berettet af Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, som sagde, Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sagde, fasten og Koranen vil gå i forbøn for en person. Fasten vil sige, O min Herre, jeg holdte ham væk fra hans føde og fra udførelsen af hans begær om dagen. Og Koranen vil sige, jeg holdte ham væk fra søvn om natten, så accepterer min forbøn for ham. Da vil begge forbønder blive accepteret. Hvis du går lidt nærmere og ser på der er en hadith, som Abu Hurairah har berettet, hvor Allah sendebud sallallahu alaihi wasallam har sagt, når Ramadan måneden kommer, bliver paradisets dør åbnet, og helvedes dør bliver lukket, og satanerne bliver lænket fast. Og her skal man forstå, at døren til himlen er åbnet i overført betydning. Det vil sige, at Allahs rahmat nåde løser ned, og gode handlinger når op, uden der er forhindringer i vejen, og ens varer, hvis man har oprigtighed i den, bliver accepteret inshallah. Og dørene til paradisets åbnes betyder også, at i Ramadan så har folk profit til at lave gode handlinger. Og det der menes med at helvedes dør lukkes, det er, at man har også profit til ikke at lave, til at holde sig for dårlige gerninger, som fører ind til helvede. Og på den måde, så får man velsignelser i fasten, og inshallah så bliver de små synder tilgivet på den måde. Og det at shaitan er længet fast, det gør, at det også bliver formilsket, at man begår synder her i Ramadan måned. Men selvom man stadigvæk kommer til at begå nogle synder, så skal man tænke på, at shaitan han har hugget ens hjerte i 11 måneder, og selvfølgelig så er der nogle effekter efter, så man skal arbejde på sin luft for at vedligeholde det. Wow. Så er der mange der, som har sagt, så er der mange, der tænker, jamen, eller jeg tænker, jeg er jo stadig under her i Ramadan. Hvorfor shaitan er jo den med klasse? Så hvordan kan det være? Jamen, så skal man se på ens lyster, fordi den største shaitan er ikke shaitan i sig selv, men det er ens eget nafs, ens eget lyster, som gør, at man tager den vej, som fører til helvede. Og den her nafs, den her vilje, de her lyster, man har mere lyst, når man har en måned til at se fjernsyn, have Bollywood-film på, i stedet for at høre koraninstitution, næsten meget. Fordi at man er i 11 måneder blevet bombarderet med shaitan, og han kan så tage på ferie, og han kan lade det hele være op til ens nafs og gøre det, som han har anbefalet. På den måde, så vil jeg bede at der om at give os trafik til at styrke til at afholde os fra vores runde lyster, og kan sige noget om os. Og mig er det ikke, at der er noget.